Jeg vil sige, jeg synes faktisk, at Pernille har gjort noget helt rigtigt med dig her, fordi at du umiddelbart kan falde ind i sådan lidt mere usynlig kategori af solister, og så det valg at blande U2-akkorderne og Black and White retfærdiggør, hvorfor den sang skal være i det her show, hvorfor du skal kunne bære den. Der er nogle af dine udtryk og sådan noget, som prikker lidt i mig på en lidt frustrerende måde, men jeg synes, at ideen bærer den hjem. Flot. Flot. Så sagt, synes du også, det var flot? Ja, altså, jeg starter med at sige, at jeg kan simpelthen så rigtig godt lide dig. Du er sådan en rigtig, rigtig sødt menneske. og det er fedt. Du er sådan en syg, som jeg vil virkelig gerne. Fantastisk sat sammen musikmæssigt. Tak. Altså, virkelig. Og så vil jeg sige, jamen altså, giv slip. Hvad end der er der stadigvæk, altså, Daniel, du skal bare give slip og tro på den, og når du er på scenen, altså, bare lad den gå, fordi der er stadigvæk et eller andet, der holder dig tilbage. Men det var fandme fedt, og fantastisk sangvalg, og det fungerede jo. Ja, tak. Pernille, du har det sidste år. Jamen altså, Daniel, jeg vil sige, at vi arbejder jo rigtig hårdt, altså, og vi forsøger virkelig at gøre sangene til dine, og det synes jeg virkelig, vi fik gjort i aften. Altså, vi har jo taget, rigtigt som du siger, Remy, vi vil gerne lave en U2-ish, fordi jeg synes, det passede også rigtig godt til sidste uge, hvor du sang Erik Hasle, som havde også nogle af de samme melankolske toner i sig. Jeg synes faktisk, vi formåede at gøre det her nummervalg melankolsk, og som jeg sagde før, du er hermed blevet en fullblown player. Jeg er så stolt af dig. Super stolt af dig. Giv den gas. Slip det. Hvad har du med det? Jamen altså, jeg har faktisk tænkt meget over det, som Soulsock han sagde, og jeg synes allerede, jeg kan mærke, at det råd, det her tager til mig. Og jeg, det var hurtigt. Jeg synes, jeg hviler lidt mere i det, faktisk. Ja. Jeg har også gået og snakket med dig lidt par gange, og hver eneste gang, så er det, jamen, ja. Du har jeg synes godt, du må give endnu mere, vil jeg sige. Fantastisk!